Dit emne er bistand. Ja. Du har et minut. Check it. Check it. What? What? Hey, yo, fuck det. MC Fed, du er ikke min mand. Du er ligesom de der bagger, der går hen på bistand. Hey, yo, come on, man. Yo, jeg vil stoppe dig. Jeg er ikke på bistand. Men du ved, Christi, han rocker. Yo, så du kan se på mit fucking opslag. Jeg er ikke på bistand, men det er dig, her man vil voldtage. Hey, yo, hvad sker der her? Jeg kan tage det. Hey, yo, jeg battler med en bistandsklient her med Grete. Så du ved, jeg vil udelukke. Hey, yo, come on, man. Ham der, han er ikke ligefrem gudsmuk. Yo, så du kan se, jeg er voldsyg. Har den her bistand, man skulle tro, han var fra Brøndby. Yo, så du ved, hvad han fælder, bare tjekker her. Hey, yo, så kan du se mine sætninger. Yo, og fuck det, mand, det er dig, jeg knækker bare. Hey, yo, come on, han er på bistand, ligesom alle killinger. Så du ved, hvad man kan ske. Hey, yo, du ved, Christian syg, han vil battle det. Hey, yo, come on, mand, hvad vil du gøre her? Yo, okay, hvad sker der her? Jeg er fucking større her. Jo, du ved, Christi, han vil gøre det selv. Han er på bistand, derfor han bor på et fucking børnehjem. Ja, tak. Ja. MC Fed B, vi skal have fundet et emne til dig. Ja. Det er Playboys. Så er min Playboys. Ja. Du har et minut. Ja, den er røv, det jeg kunne slet ikke finde ud af at tænde. Det mærker jeg netop dig, jeg kunne rap bedre om det emne. Jo, fat det, tjek min jinglespad. Jeg er ikke fra Brøndby, jeg er lige nede fra Kingosgade. Jo, fat det, han sætter hjemme og hører fucking slager. Det MC Fed P, der er en ægte player. Jo, fat det, så bliver du fuck. Og det er mig, der player de bitches, som var jeg Snoop Dogg. Jo, fat det, jeg kommer her med det der masterflow. Jeg er den største player på hele Vesterbro. Jo, fat det, han er bare en klam mere, det er mig, der ligger. Ja, hvad sker der med ham der? Jo, fat det, jeg er en player, du er bare den klamste gay. Hvad er det, du har på den trøje? Er det det franske flag? Jo, så ved du det, at det bliver et paradis, når jeg sparker en trøv hele vejen til Paris. Jo, fat det, jo, fat. Ja, du ved, du ikke fucking kan klare det bræs. Du står og tror, du er player, bare fordi du ligner Nas. Jo, fat det, så vil du grine dit læng. Du ligner ja, mit spekul. Ja, tak, MC Fede P. Chris. Tier. Runde nummer to. Er du klar? Jo, jo, tjek det. What, what? Jo, jo, hey yo, det er krez, han er kodet for at sparke det shit. Er han en playboy, han kunne ikke engang score en transvestit. Jo, så du kan se, hvordan det falder. Hey yo, come on, man, du ved, hvem vi er fucking knaller. Hey yo, come on, krez, han er ikke egentlig kendt. Men ham, det han går rundt og tror, han er fucking 50 cent. Jo, så du kan se, hvordan jeg går til. Fuck du af, man, du falder ned som de to tårne. Ah, fordi jeg sletter dig for filerne. Jo, okay, krez, det står bare og fucking griner til. Hey yo, okay, man, han er helt klar. Hvad sker der på din tråd? Du ligner en misfarvet zebra. Oh, så du kan se, hvordan det går. Ay, yo, check det, man. Det er sådan, jeg opstår. Ay, yo, come on, med en god sang. Fuck det, jeg kan tage fede, fordi jeg har en modgang. Ay, yo, jeg spørger, er du utrolig dum? Hvad laver du heroppe, man? Du skulle næsten være nede som publikum. Yo, det ved, hvordan jeg er værdig. Ay, yo, man er battler, man er allerede færdig. Yo, så jeg synes, det var lidt tumpet. Jeg battler nu, og jeg har allerede vundet. Ja, tak. MC Fed P, det er din tur. Ja. Jo, du ved, jeg kørte den her fris, din fucking nøje. Det her, det er ikke en zebra, det er en fucking rugbytrøje. Jo, tag nu bare fat, jeg gør det sådan. Og jeg ved, jeg har en fris, din der øjne Eiffeltårnet. Jo, tag nu bare fat, det her vil du batte. Men jeg ved, du ikke kan det her, og ikke kan tage det der. Jo, fat det, så vil du blive så trosset. Du lyder ligesom Miss Bakuba, og du ligner en osse. Jo, fat det, han tror, den så er hård. Det er også fat at rap med en mikrofon som hår. Jo, tag nu bare fat det her. Jeg kommer en gang til, du er helt ude af balance. Jo, fat det, du er en af de wack gays. Du skulle stå nede bag publikum og ikke være backstage. Jo, fat det, så vil jeg vokke ned for scenen. Og jeg sparker dig hele vejen ned for scenen. Jo, fat det, så vil jeg aldrig hjem. Og han har brug for en fucking cykel hjem. Jo, fat det, det vil jeg lette din skal. Du skal bare passe på, før jeg fucking flækker din skal. Jo, pæl nu bare bad det her. Jo, du gør mig om, du skal fucking passe på mere, jo. Så vil du fucking lide nok. Bare vent til, der kommer rødt på hans fucking hvide trøje. Yes, MC Fed P. Chris, tredje og sidste runde.
check it, what, yo, yo. Ay yo, godmorgen mand, er det en lille fanger? Jeg kan godt se den der silver knip med giraffer. Ay yo, godmorgen mand, du for far, yeah. Jeg tjekker ham, det er krez, jeg vil ikke snakke om Afrika. Men nu ved at battle ham, det er børneslæg. Ses vi i gruppehallen? Nej, det gør vi ikke. Ay yo, godmorgen mand, du ved hvordan det er. Yo, krez, han er så syg, han battler mere. Ay yo, du ved godt, det virkelig kaster. Krez, han er så syg, battler mod sønnen, at de ikke passer. Yo, så du kan kende det. Og fuck det, jeg battler så syg, krez, det han er en legende. Ay yo, godmorgen mand, jeg gør det endnu en gang. På se på hans hoved, han ligner en fucking kemo barn. Oh, så du ved hvordan jeg slår den. Fuck, du er ikke at men han er oppe i formen. Ay yo, yo, godmorgen mand, jeg er ikke fanden, men vi ved allerede, han er nervøs og sved på panden. Ay yo, jeg ved godt, jeg kan godt sige, ham der han er ikke så god, men han burde fucking opgive. Yo, så du ved, jeg ved det pludselig, han er MC Fed P, det står for fed pussy. Yo, så du kan se det. Ay yo, godmorgen mand, du tror det er, det kommer på tv. Ja, tak til krez. Så er det tredje og sidste runde for dig, MC Fed P. Kom i gang. Ja. Ja, ja, ja. Ja, ja, du ved hvordan fed pigen kører sang. Han hedder krez, men det er mig der laver krez for øregang. Jo, tag nu bare fat det her. Jo, så kan du bare komme op og fucking batte mere. Jo, hvad er det han fucking lige gør det ned? Hov, der var vist en der løb tør på klichéer. Jo, så kommer jeg tilbage igen. Og så leger du dig for, at jeg tager dig i din bag igen. Jo, jeg har lige været ude at drikke fucking bajer. Hvad så Kim Jensen, skal vi tage ham ligesom vi plejer? I 90 grader. Jo, en gang til. Så nu vil batte den der fucking Sanji. Jo, fat det dig ved at fucking dræne. Så du bliver smidt hele vejen ned til scenen. Jo, der gider ikke engang fucking lade bold, mand. Står du i Frankrig? Du ligner sgu en fra Holland. Jo, fat det. Du er det monster. Mikkel er ikke i aften, men her er der en fra Brøndshøj. Jo, hvad er det, han lige kan? Kalder det mig, men det er ham, der på bistand. Jo, fat det. Så er det fucking dumper. Det er den narrum, der er på overførselsindkomster. Jo, så gør jeg det igen, jo. Du vil have fucking er større end den ven, jo. Fat det, hvad vil du sige? Ja, tak til MC Fede B.